Så har det været en god dag? Nej, ikke rigtigt, synes jeg. Har det ikke? Nej. Hvorfor? Det har været en hektisk dag, Ja. og jeg har svedt af pommeren til, Hvorfor? fordi jeg skulle styre det rundt. Skulle du styre det rundt? Mm. Er det ikke noget, du godt kan lide? Hvad er det for noget gin der? Det er Tongaré. Nå, Det er rigtig god gin. så er det tonikken, der er mærkelig, så. Og nu sidder du og lytter til musik hernede. Ja. 60'er musik, Ja. eller 70'er musik. Mm-hmm. Palmetræerne, de bliver jo klippet rigtig fint, de der. I kan se, de bliver beskåret hvert år. Det er et kæmpe arbejde. Der hvor maurerne laver en gård, der skal muren gerne se rustik og helst være næsten faldet sammen og se grim ud. Så tror folk, at han er færdig, ikke? Det er en af de små veje i byen her. Og folk bor helt almindeligt. Næsten. Overtager, ikke? Men det her jasmin, det er jo typisk igen hernede, ikke? Det kommer igen fra det arabiske. Parfumer kom med araberne. Det at kunne destillere noget til en væske, der kan altså blive ekstra. Men du skal have til sit daglige, så kunne man, gjorde man i gamle dage. Og ellers så bruger man den også i homøopatisk medicin, og det er så til pandehule. Der er nogle af 60 steder, der kommer rundt og følge der. Mange siger jo, det er bilen, hvor der er adelig dame, som fik. Me creció que me llegó al techo y pusimos abajo. Hun er jo nødt til at tage ned hele tiden. De vokser og bliver så store, så de kan ikke være der. Så de rammer taget deroppe. Så de bliver alt for store. Lo puesto en Dinamarca. Difícil. Y este fibrus, el camino, también. Og vi skulle en tur op på tagterrassen på 7. sal. Og vi har nyt en drink. Sådan, hvad hedder det? Sex on the beach. Ja, det, ja, det kan man. Og der er gang i optimistjollerne. Her er så udsigten fra tagterrassen på 7. sal. Og Vivi og han lige står derhenne. Og det må være lufthavnen, der er der. Okay. Thank you. Yes. Der er også lidt gang i forretningen nu, kan man se. Men de er vist ved at lukke. Ja. Nå, nu slukker jeg lyset. Og havneområdet. Og markedsdag hver torsdag her. Men vi står bare og venter på bussen. Vi skal på en udflugt til Valdemose. Vi kommer op til klosteret. Vi skal høre Chopin i dag. Med op nu her med det samme, der er badeværelse her. Så det
de er offentligt tilgængelige. Og ellers er det jo sådan hver gang, hvis man kan gå ind og have en kaffe. Det er det, vi gør hernede. En kaffe i baren. Ja. Nå, det er jo så det her med, at man har taget et stykke ud af hendes lårmuskel. Og ham her, han er altså sønnen af anden konge her på Mallorca. Sancho tenía asma Han havde astma, y su padre, Jaime II, decidió construir este palacio para que el tiempo de Valldemosa, el clima, le curase. og selvfølgelig så byggede hans far de her. Der er sådan et udsigtspunkt her. Kirke, hvor dernede, hvor det her stykke muskel er altså nede ved den her lille kirke. Så det må I jo næsten ned og se alle sammen. Jeg vil meget gerne lige slukke jeres mobiltelefoner. Vale, pues estamos ahora en lo que es la cartuja nueva de Gómez. Her er det så et gammelt apotek. De flotte krukker. De siger, det er verdens ældste, det er jeg ikke sikker på. Så er vi inde i en kirke, hvor der er nogle fantastiske malerier i loftet. Og en flot guldkrone. Og her sidder menigheden. Og den er altså så faktisk fra 1800-tallet, cirka her. Så den går ikke helt tilbage. Hold da op. Hvor der er dekoreret. Det skal jeg da lige love for. Hold da op. Jeg tror, man skal komme udenfor herhen, ikke? Er der ikke en dør? Kurs. Nej, men du kan ikke. Jeg står lige og... Der er du jo. Der kommer der. Så er det det? Ja. Nå, det der. Har du kigget på udsigt? Nej. Her er så udsigten fra den her chopinske celle i Valldemosa. Der er de der terrassehaver. Det bliver større arealer at plante på. Går du med? Ja, det er jo den vej nedad, vi skal. Jo. Også flot. Det var det, jeg ikke havde spurgt. Det var der også mange ting. Vi har jo ikke meget mere end 10 siden.
Skal vi finde et sted at sætte os? Ja. Jamen, det var det, Erik han snakkede om. Ja, det gør det. Det skulle så være Chopins... Nej, det er ikke hende. Nå, var det ikke hende? det er hende der, Katarine, det er jo Nå, hende det var der. hende der for slottet Ja, der. Ja, ja. kloster, ja. Ja. Det er lige ned til et udsigtspunkt. Står på Røme. Ja, ja. Der er sådan en lille klippeformation, der ligger hernede for. Og det hul, der er der, det skulle være 18 meter i 4 meter. Og det tror jeg ikke rigtig på. Det ligner lidt Bornholms nordkyst. Nu kigger vi lige op ad her. Der bor Michael Douglas op til venstre her. Hvor han bliver sejlet til sit hus, eller fløjet dertil i helikopter. Så sidder der selvfølgelig en og maler her. Ja. Det her er jo kun fra... Nej, det er også... Det er jo lige så er jo en gammel nummer, ja. Så videre om det er aftryk af malerier.
Fridag. Det er fredag, og så har vi besluttet os for at tage sådan en tur med et tog, der kører rundt. Så der skal vi lige en tur rundt. Så får vi lige besked om, hvordan man kan stå af en gang. Så er vi i gang med fuldtoget her. Ahora adelante se recibe, atiende a uno a otro que va entrando y que va Og nu får jeg det inde med det. a cualquier lado. Ja, det er noget værre kommer i. Så får man jo også det med. Aber wir waren gerade im Megapark, wir haben ein Frühstück, da bekommst du für jede Person ein Bier. Kostenlos. Ja, ja. Nu bliver det jo lidt video også, jo. Ja, ja. Der skal man ikke noget af det her. Så har vi vores køretøj.
også vil sige. Det er bastisk, og det kunne hendes mor og far godt lide det navn. Da hun tror, hun er den eneste på Mallorca, der hedder 700 años. Vi har lige fået at vide, at vi skal passe på vores ting. Der er mange lommetyve. Autopista desde Palma hasta el aeropuerto y como esto quedó vacío tuvieron que hacer un parque público por eso queda el parque del mar. Så misforstår hun det. Hun er virkelig sød. Virkelig sød. Talking about Mercedes, Mallorca. Meget specielt træ. Gå lige væk, Ines. Ja. Tak. Ja, min statue er en kvinde. Undskyld. Og der står Kurt og kigger på den smukke kvinde, lavet af Miro. Det er fint nok. Væk med sig. Vi går også lidt på trapper. Ja, ikke, Vivi? When King James first was coming here to Mallorca, so he was in a great tempest, and he asked for the Virgin Mary's hand, and he told her that she helped him and take him to the shore. Det her, det er Mallorcas kongeslot. Det er ikke fordi, de bor der andet end lidt om sommeren. Men der har de bygget den lige over for katedralen, så de hurtigt kan komme derind. Udsigten over havnen. Der er nogle kæmpe cruise-skibe på vej, både ind og ud. Så er der et orkester, der spiller derovre. Det er ret. Så er der nogen, der danser dernede. Se de motoriserede. Ja, det er giganterne. Der er til processionen. Det er giganterne. De render med til processionerne. Og der står nogen og kigger på den. Så herovre. Krokodillen er et vartegn her, fordi det var sådan en, der slog løs fra et afrikansk skib. Og så gik myten på, at den åd børnene. Så det kunne de jo altid skræmme børnene med, når de var uartige.
Soultown. Soul, ja. Kan du se, hvad Hvad jeg filmer? Nej, jeg kan ikke. Ikke også? Men om det er den vej eller her. Jeg synes, hun sagde, at der var en. Så er vi lidt udenfor. Der var jo bryllup, som man kunne se på billedet. Og en masse fine bryllupsgæster med flot tøj, også i en lidt anden størrelse. Ja, det er sådan flotte oliventræer her på pladsen. Nej. Ja, det er de. Lidt bedre herfra. Jeg vil ikke at kigge efter og prøve noget. Så har vi da lige taget en lille spacertur. Ja, men det... Ja, det har jeg bedt om. Ja. Ja, vi så tager på en halvdagstur til Solvær. Og kl. 12 skal vi med den der sporvogn, der holder deroppe. Fandme over på den anden side, på det der lysspejl. Ja, det er det. Det er sporvogn. Man skal selvfølgelig vide, hvor man kan købe forskellige ting. Det er jo indlysende. Jeg kom ned til en plads, og der er Søren Mossen Kirke der, eller noget lignende. Også lige godt glade dage her, hvor man kan sidde og få sig lidt spise og lidt at drikke. Ja. Og der er du. Ja, man skal lige have herfra også. Så jeg får det hele med. Og kirken her bagved. Ja. Ja, så er der de der små smalle gader, som andre steder, hvor vi har været. Hvad nu?
sagt, at vi bliver siddende hernede. Jeg har fået sådan en lille is, inden I skal med sporvognen der. Kører vi. Lystbådehavnen og venter på, at klokken kan blive 1. Så skal vi hjem af igen. Så er vi ved Lystbådehavnen og kigger lidt på, hvad der sker indtil klokken 1. Nu har jeg lige fået besøg af en af gæsterne her. Ja. Tissegæst. Ja. Det her, det er så Port de Salers. Vi har kørt i sporvogn hernede. Kurt har taget en masse billeder med sporvognen. Så det her, det er havnen. Jeg har ikke taget en masse billeder, men jeg har taget lidt. En masse har du taget. Ja, det kan du se på. Det skal jeg jo ikke have. Ej, med biler. Og så er der cykler der, og så sidder der en. Sommerferie. Ja, jeg kan godt kalde det etagebyggeri. Hva? Kan man? Vivi? Ja. Kan man kalde det etagebyggeri? Hva? Det kan man godt kalde det. Nu skal vi lige se, hvad vi har købt. Tasker. Er vi så på en halvdagstur til... Ja, lige et øjeblik. Her skal vi besøge en sko-outlet, som er meget kendte mærker. Så er der sådan forskellige modeller. Ved du, hvornår det ændrer sig så? Nej, det kunne du mærke, at det kan du se, hvornår, at hvis de skal begynde at rette for meget på skolen. Det har vi mindst en snabelsko, eller hvad vi skal kalde den. Og så er vi kommet ind i selve forretningen. Ja. Der er altså tasker og sko i lange baner. Så går Vivi til, om hun kan finde et eller andet, der passer hende. Der er også punge, kan du se det? Bælter i lange baner. Det var så det. Så er det noget med flere sko. Tror jeg. Det er da også en verden af sko, det er. Hold nu op. Se om Annie kan finde noget blåt, skulle hun have. Så skal vi da også lige besøge en vingård. Og det er meget kendte stenkager også der. Godt, Vivi.
Må noget vi kan finde. Not only the big fermentation tanks, the modern ones, but also Ja. from 31 was too small. And we already have a big boom of tourism here, so many. Tell us that we can use international grapes for the blending, like for the white Shiraz. No, say that. Chardonnay or other grapes, yes. They also bought where two old barrels, and I'll explain to you how. Det har vi vist også set før. Der er en række ankre der. We're almost there. Well, use big grape Rioja, Ribera, the big one. You don't have it in the United States or Britain. Her har vi en bygning, typisk opbygget i de der sten, som de bruger til stengager også. Her har vi så vinmarkerne. Nu skal vi smage varen. Nu skal vi få det. Der er et trin her. Ja. Snacks is for the old group, but also for the other people. Hvordan har benene det? Hvordan har benene det? Knæene? Går. Det går lige. Yes, go from the lane for the next one. And Allerede? well, this one has mango. Er det noget, du kan bruge det der? Og Annie? Har du overvundet det der med skoene? Udflugt til Salinas, hvor vi skal se saltbassiner. Men nu har vi lige gjort et kort ophold, for ikke at komme for tidligt. Der er rigtig godt gang i fodret. Og der er virkelig mange dyr. Jo, det er det.
vi kommet ud til Salt Syderi, eller hvad det hedder. Det hedder det ikke her. Det er saltet, vi udvinder fra havet. Og så ligger det sådan en bjerge der. Meget smukt. Jo. Ja, saltbassinerne, de er sådan lidt rødlige, fordi der er sådan nogle røde krebsdyr. Dommer løber rundt med sådan en på. Ja. Fordi de kom i sort det ene år. Ja, selvfølgelig. Det var og det var inden vi havde fået det der med farve i kommet. Nå, nu starter jeg lige forfra her. Nu er vi alle sammen på udleveret veste, så vi kan blive genkendt. Så vi ligner nogen, der arbejder her. Hvis ikke man har vest på, så bliver man bortvist. I'm from Kyrgyzstan. I Rusland, Todos idiomas he aprendido. Vi er nødt til at lære mange sprog. Nej, jeg har et år. Det er fra sidste år. Det salt her, det høstede vi sidste år. Det er kogesalt. Det er is, den rene sne, det er det, vi mener. Y esta sal cosechada muy grande. Ocupamos casi 4.000 hectáreas. Ja, det dækker næsten 4.000 hektar. Ahora a los alemanes y mallorquines. Ja. Pero empezaron los mallorquines reconstruir toda la área en 1951. En Rusland har vi 6 år. Sal. Sal. Ja. Muy bien. Hvor er så det, man skal spise af det her salt? Jeg tror ikke. 29% de sal. Agua. Ja, hun talte om den første is der igen, ikke? Med vand. Y esta tiene mala, muy mala para la... Not in the Så har vi photo. flamingoerne, som spiser små krebsdyr, der gav en røde farve i vandet. Her har den røde farve overfor krebsdyrene der, som flamingoerne spiser. Som de arbejder i hver dag om sommeren. Junio, julio, agosto. Es not flor, no. Det her, det er ikke blomster. Oj. Okay. Henrik, kig det der. Det er flotte sal, det der. Eat and then sleep. Flamingo. Eat and sleep. Så skal vi over se, hvordan de renser der. Yes, better here. På bunden med dem. Jeg skal have den ned, men jeg må aldrig komme ned på bunden. For der har vi jo altså marinesaltet, grundsalt. Y necesito solo Og jeg skal flor kun de have sal. det der. Really? Okay. So no salt, all right? What? You imagine we have salt, and I put it inside of the baskets. Adentro, and again, and again, and again, and again. Then we have. Og det er jomfru-salt fra havet, ikke? Der er begyndt at krystallisere sig. Oh, hay algo aquí negro. Uy. No. Tør på nu en time simpelthen med søl på. Pero hemos cosechado este año 90 toneladas. Vi har høstet 90 tons i år. Jeg ved, om vi køber noget. Så bruger vi bare uret der.
besøg der bagved af høns. Det er frokost på en mallorquinsk mølle, eller nedlagt mølle. Ja, nu vil jeg gerne have noget mad, hva'? Ja. I det her lille arrangement, som vi har sat op. Og der er jo så lavet en lille udstilling herovre bagved, hvor I om lidt skal til at stemme. Men inden da, så vil jeg lige selv lave et par små ting. Og jeg skal også, når det er varmt, så bruger vi den. Og hvis vi går tilbage i 1600- og 1700-tallet, så havde vifterne et sprog. Det var muligt at kommunikere og fortælle alt muligt med vifterne, så man havde et sig her, og man havde et no her. Ja, og så derudover, så kunne man for eksempel sige, hvis man nu var færdig med sin mand eller et eller andet, så er det aja. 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 Så får man den der, nu kan du godt gå, nu må du gerne skrive. Men ellers... sådan her. Det betyder... Hallo? Pas på, min mand er lige i nærheden. Pas på, min mand er lige i nærheden. Ja. Så kunne jeg forestille mig. Og vi har også tænkt lidt over, hvordan det skulle være os, der kommer fra Greve. Og hvad skulle det så være? Så vi har jo sådan også tænkt lidt om, hvordan det er foregået, mens vi har været her. De ting, der karakteriserer rejsen, kan man sige. Så det er delvis en lille tale, og så er det en lille sang bagefter. Vi starter med talen, kære alle sammen, og især til Elisabeth, vores utrættelige guide, som er den eneste grund til, at vi alle stadig er på Mallorca, og ikke ekstra rundløbende turister i Magaluf. Jeg ved ikke, hvad Magaluf er. Det ved du ikke. Ja. Vi har været på ferie med en flok 70 plus, og lad mig sige det sådan, det er ikke en hvilken som helst ferie. Det er en oplevelse, der burde filmes og sendes som reality show. For det første, aldrig har jeg set så mange stokke samlet på et hotel. Siden sidste gang apoteket holdt firmatur. Der var faktisk så mange stokke, at rengøringspersonalet begyndte at bruge dem som skilte. Denne vej til poolen. Pas på, godt gulv. Så har vi morgenmaden. Hvis man kommer kl. 7.30, så møder man de morgenfriske. Klar til rundstykker, kaffe og en hurtig snak om, hvorfor solen står op for tidligt. Men hvis han kommer kl. 9.30, ja, så er der nogle andre, der bliver langsomt lunder ned, og som tog en ekstra lur, ser på resterne og siger, jamen, er der ikke mere med låg? Nej, min ven, den blev spist af raske pensionister for 3 timer siden. Og så er der hele misforståelsen med, at alle her skulle være lærer. Nej. De sidder bare glade med en kold drink og siger, jeg nyder tilværelsen. De andre må gerne få lektier for. Elisabeth, kære Elisabeth. Du har været vores kompas, vores dirigent og nogle gange vores skoleinspektør. Du har holdt styr på stokke, solhatte, rollatorer og den ene, der altid forsvinder, lige når bussen skal afsted. Uden dig havde vi stadig stået i receptionen og diskuteret, hvilken etage vi egentlig bor på. Og nu på denne afslutningsaften skal vi så deltage i konkurrencen med produkter af affald. Nu skal jeg lige bladre. Jeg kan ikke lade være med at tænke, at vi jo allerede har skabt noget smukt ud af affald. Hele denne ferie er et stort genbrugsprojekt. Vi har genbrugt historierne fra sidste år. Vi har genbrugt vittighederne fra 1982.
og vi har genbrugt energien bare i lidt mindre portioner af gangen. Så lad os slutte af med at sige, at vi kom til Mallorca som en flok 70 plus. Vi rejser hjem som en flok 20 plus, bare med 50 års erfaring på toppen. Skål for os, det må vi så vente med, til vi kommer ind. Og skål for Elisabeth. Og så har vi en lille sang tilbage på. Turen gik til Mallorca her. Tralalala, vi fik set både dit og dat. Tralalala, Guy for os fra Elisabeth. Tralalala, ældre mennesker kom ind omkring. Tralalala, og så tredje vers. Vi siger tak til Elisabeth. Tralalala, dette er vores genbrugssang. Tralalala, det var vores indslag. Tusind tak for invitationen. Der er ikke åbent i restauranten, det er jo sagt, at jeg ikke tror, at Flasken kan I nok genkende. Og sådan lidt vasketøj kan I nok også genkende. Så har vi jo brugt en toiletrulle. I hvert fald den af dem, der ikke har brugt. Ja, det sætter vi pris på. Så har vi givet hende fint skørt på, fordi hun skulle være en sød pige. Og det vil sige, at vi har foldet en ud fra det der kolde flex. Så det var også lidt vildt. Og det sidste er det. Nu er så gang i at se, hvem der har kommet med det mest sjove eller populære indslag. Og der sidder Notarius Publicus med Elisabeth. Og der sidder fru Jørgensen der. Ja. Så er alle præmierne derovre. Her ser vi så bare en, der har styr på det hele. Og det er jo lille Nusabasse.